Inge jo. Jeg har hørt så meget godt om jer fra Frank, den gode ven jo. Du står derovre og stolt jo. Frank, du har ikke til at høre, hvad kommer og alle jeres venner I kan. Så hvis vi bare tager det ned på 3, så kører vi bare, okay? Alle med på melodien, eller hvad? Nogen der er i tvivl om, hvad der skal ske. Nej, det er rigtig okay. Vi kører sgu. 3, 2, 1, så kører vi sgu. Jeg er så dejlig og psykoalistisk. Nede til højre, nippe til venstre. Jeg hedder Kongen, og jeg hedder Bruden. Ulla! Hvad foregår der her? Jeg synger mig! Ulla for helvede! Det er utroligt. Nu får vi tage den igen. Ja, vi tager den også igen! Der skal gives gas.